skal vi lige have noget blå på næsen. Så lige noget anden blå. Okay, far. Nu skal vi bare lige have noget andet. Den anden lille. Den skal vi have noget. Bare om med øjnene, far. Luk øjnene. Skal vi bare lige have. Så kan du få makeup på det døjse. Sådan. Så skal vi lige have det der farve.สวยหรือยังคะ Sådan. Nu er det dagens.